drog afsted, en gang jeg drog afsted. Min pige ville med, ja, min pige ville med. Det kan du ej, min ven, jeg går i krigen hen. Og hvis jeg ikke falder, kommer jeg nok hjem igen. Jeg var der ingen far, og så blev jeg her hos dig. Men alle Danmarks piger, de stoler nu på mig. Og derfor vil jeg slås, så stopper landsoldat. Hurra, hurra, hurra. Det her, det er helt af helvede til. Jamen, August. Nej, lad nu være. Lad nu være. Lad være med at pille nogen. Så, de er stående helt som vi gjorde, det var skide flot. Stå nu over, Jørgen, hvad for helvede. Jamen, så lad dem vide dig. Vi starter. Jeg tæller først til 4, og så begynder vi. Vi siger 1, 2, 3, 4. Højre. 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 Nej. Hvad fatter I ikke? Vi skulle ikke synge. Okay, 4. Og derfor vil jeg slås. Så tak for den soldat. Hurra, hurra, hurra. Det var ikke godt, det var Og derfor vil jeg slås.